Hold da kæft, det er jo. Nå, hvad er det? Hey, hey. Aha, aha. Nu der skal vi over og sejle. Ja, til nok blive fedt. Så vi har den her flotte long john, og så kører vi sådan en her flot tight, skin tight trøje. Altså jeg synes bare det sidder rigtig godt. Coolest of the gang. Vi har nogen, der sidder fast. Det går ikke, det går ikke. Jeg spiser grillet camembert. Ja, det er lækkert. Syltetøj, det er først. Nej. Lige nu er vi på restaurant. Det er noget klassisk tjekkisk. Og jeg sælger den her, det gør jeg. Such a bad girl. Hej, vi er til fællesspisning her på en restaurant. Mega lækkert. Italiano.